Det er længe siden jeg har lavet en spørg Armin. I har sikkert tusindvis af spørgsmål. Det har I. I har over 4.000. Hold da kæft. Så lad os bare komme i gang. Hvornår farver du dit hår hvidt? Rolig nu. Jeg ved godt, at det er længe siden jeg lovede at få mit hår hvidt. Jeg lovede at få mit hår hvidt. Jeg har rundet 100k. Jeg har altså rundet de 200k nu. Forresten, tak for det. Jeg har altid sagt meget snart, men det har aldrig været sikkert. Men nu er det endelig meget snart. Det sidste, det er ved at falde på plads. Og så får jeg mit hår hvidt. Jeg siger ikke hvornår, det skal være en overraskelse, men meget snart. Og så sker der også noget andet ud over det. Men det vil jeg ikke sige hvad er. Det får vi jo se. Så har jeg noget at glæde jer til. Hvad vil du lave efter gymnasiet? Jeg tror, at jeg vil tage et sabbatår resten af mit liv. Laver du en 200.000 sub special? Nej, det gør jeg ikke. Måske når rundt 270.000. Det ved jeg sgu ikke. Nej, det er for sjov. Selvfølgelig laver jeg en 200.000 sub special. Den skal nok komme. Det lover jeg. Jeg lover det. Når jeg lover noget, så sker det. For det meste. Det bliver en sindssyg sub special, så det hele det skal lige falde på plads. Og der skal lige laves en ordentlig aftale og sådan noget. Men det skal nok komme hurtigst muligt sådan ude. Men der kan godt gå lidt tid måske. Skal vi ryge noget vandpip sammen, Habibi? 100p bro, skriv mig en adresse og et tidspunkt, så er jeg der. Og så fyr op for en pip. Vandmelonsmag. Hvordan var du, da du gik i 3. klasse? Jeg var nok lidt lavere, lidt yngre og lidt dummere måske. Eller det ved jeg ikke, det kan godt være, at jeg var lidt dummere. Hvad er 9 plus 10? Den er ikke sjov længere. Det var den sidste år. Hvad hedder din fucking far? Jeg fatter ikke lige det der fucking. Hvorfor det lige skal sættes ind der. Men okay, min far hedder Delba. Jeg har lavet en video med ham, hvis I ikke har set den. Den ligger heroppe, tror jeg. Ja, det må den gøre. Har du sixpack? Nej, jeg har sgu ikke nogen sixpack. Jeg har en kasse. Det er lidt bedre. Har du nogensinde spist en avocado med en gaffel, Armin? Det har jeg. Jeg har også prøvet at spise med en ske, selvfølgelig. Jeg har også prøvet med en kniv engang. Det var faktisk nemt nok. Hvad er grunden til, at du startede på YouTube? Det er meget simpelt. Spider-Man. Hvor mange år gik du til fodbold? Jeg startede til fodbold som 9-årig, lige inden jeg blev 10. En måned eller 2 inden jeg blev 10, og så sluttede jeg til fodbold, da jeg var lige inden jeg blev 15. Så ikke så længe. Jeg startede også ret sent, men jeg nåede alligevel at blive sindssyg. Hvorfor uploader du ikke noget mere? Hvad er det her, du ser på lige nu? Det kalder jeg et upload. Hvis du vil have flere uploads, så har jeg en second channel, jeg har en ekstra channel. Jeg har en Instagram, hvor jeg uploader billeder. Jeg har en Facebook, hvor jeg uploader opslag. Jeg har en Twitter, hvor jeg uploader tweets. Der er masser af uploads. Du er bare ikke særlig god til at finde dem. Har du en busk? Jeg har masser af buske. Jeg har 4 buske ude i haven. Jeg har 1 busk ude foran. Jeg har faktisk en 3. busk. Nej. Jo, jeg har faktisk en busk derom. Jeg ved ikke, hvad man kalder det. Foran døren. Der er masser af buske her. Prank Papa IQ med, at du skal bo i Spanien, og du stopper med at lave videoer. Jeg håber lidt, jeg kan snyde ham. Jeg tror fandme ikke, han hopper på den. At jeg lige pludselig flytter til Spanien, det er rimelig random. Men lad os se. Word on the street, sis. What's up? What up? What up? IQ, jeg har den værste nyhed. Nej. Det er helt fucked. Jeg har synes lige fået at vide af mine forældre, at jeg skal flytte til Spanien og studere dernede, fordi min far han har fået arbejde. 1 år. Hold nu din elbøsse kæft. De har til YouTube. Fuck! Det er godt. Det var godt nok. Det var lige ved, jeg tænkte lige, fuck man. Vi ses, IQ. Godt. Ses. Jeg viser lige dit nummer, okay? Der kan I få IQ's nummer. Snydt. Er Kolding en kold by? Det ligger ligesom lidt i navnet. Kolding. Ja. Spis et rå æg. Hvorfor ikke? Det smager fint nok. Jeg kan faktisk godt lide rå æg. Nu dør jeg af salmonella. Det er kun pussies, der er bange for salmonella. Kan du ikke lige vise, hvordan du stjæler cykler? Har længe tænkt over, hvordan du gør? Jamen, jeg plejer bare at køre rundt med min far. Og så har han en trailer med. Så han parkerer bare lige ved siden af cyklen. Så hopper jeg ud, smider cyklen over i traileren. Og så kan vi bare videre, så når vi kommer hjem, så får vi lige kæden væk og sådan noget. Og så sælger vi dem. Så hvis du finder nogle cykler på Den Blå Avis, som måske er dine, så er det ikke mig, det er min far. Har du stjålet min cykel? Hvorfor beskylder du mig for det? Hvad er den største aprilsnar, du nogensinde har lavet? Den største... ved jeg sgu ikke. Så langt kan jeg ikke huske tilbage. Men jeg kan huske en, jeg lavede. Jeg optog det nemlig for 2-3 år siden, tror jeg det var. 2 måske.
deromkring, der lavede jeg en prank på min lillebror en april snart, hvor jeg gav ham nogle coins, fordi han har fødselsdag nemlig 1. april. Og så ownede jeg ham. Den kan I se herovre. Nu vil jeg sige det. Tror du vinder Zulu Awards? Jeg tror ikke, jeg vinder Zulu Awards. Altså, jeg kan godt gå hen og vinde, men det kan alle de andre også. Jeg tror, vi er meget lige, men jeg har på fornemmelsen, at Naja, hun går hen og vinder. Men det kunne være G nok, hvis hun vandt. Sådan en lille pige, hvor gammel er hun? 2 år? Nej, det er hun sgu da ikke. Hvad fanden er hun? Men så skal Morten jo med. Fuck Morten, man. Naja for the win. Håber, hun skubber ham ned fra scenen, hvis det er. Hvad vil du lave /arbejde med, hvis du ikke var YouTuber? Hvad jeg vil lave /arbejde med, det ved jeg sgu ikke. Jeg tror, at jeg vil gå fuldt ud målrettet efter min karriere. Jeg tror nemlig, at jeg vil være førtidspensionist. Overvej, hvor fucking lækkert det er at være pensionist. Man kan sidde og game hele dagen. Du skal ikke lave en skid. Du skal bare se Netflix og spille og gå ture med din hund, hvis du har sådan en. Og så bliver du betalt for det. For at koge rundt. Altså mit drømmejob, det er at være førtidspensionist. Slik versus slik. 100p chips. Hvad vil du helst? Vinde guldtuben eller have 1 million subs? Jeg kan vælge mellem guldtuben og vinde guldtuben, eller få 1 million subs. Okay, hvad får jeg ud af at have 1 million subs? Jeg får 1 million følgere, der ser mine videoer. Måske kommenterer, måske liker, eller lige meget, om de gør det. De ser dem i hvert fald. Så har jeg 1 million mennesker, der ser mine videoer. Hvis jeg vinder guldtuben, hvad får jeg så ud af det? En trekant lavet ud af guld. Illuminati confirmed. Jeg vandt jo guldtuben sidste år. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg har fået ud af det. Udover det er fedt nok at vinde den selvfølgelig, men der præmie, den står jo bare der og samler støv. Jeg bruger den faktisk til at hænge alt mit bling på den. Så jeg vil hellere have 1 million subs. Suho Mesel Burek. Javar Pasto Post. Hvem af YouTube-pigerne kunne du finde på at blive kærester med? Altså det er måske lidt akavet det her, fordi at det kan være, at den YouTube-pige ser med lige nu. Men jeg siger det alligevel. Der er en derude. Altså hun er, for det første hun er lækker. Hun er dejlig hår, hun er sød, hun er charmerende, hun har det hele. Men jeg ved ikke, om hun kan lide mig igen. Men jeg siger det nu her over YouTube. Offentliggør det, og så håber jeg på, at hun skriver til mig. Men ja, det er sgu Rasmus Brohave. Hun er fandme så sød. Hun har bare det der lækre hår og dejlig hud og... Hvis du ser med Rasmus, så skriver lige en privat besked. Hvad er det sødeste, en pige har gjort for dig? Det må nok være min mor. For det første, så hun født mig. For det andet, så hun fodret mig. Uden foder, så kan jeg ikke leve. Uden vand kan jeg ikke leve. Hun har vandet mig. Hvis man er kristen, men stadig tror lidt på buddhisme, må man så blive konfirmeret. Umiddelbart, så tror jeg ikke, du må. Men du kan da spørge Jesus og se, hvad han siger til det. Jeg ved det sgu ikke. Hvis du skulle vælge mellem at være grim og lykke, eller lækker og ulykkelig, hvad vil du så vælge? Okay, jeg kan være pisse lækker og sygt ulykkelig, eller jeg kan være pisse grim og mega lykkelig. Så tror jeg satme, jeg vil vælge at være voldgrim. Hvor høj er du på coke, /højde? 192 i begge dele, bro. Høj på det hele. Hvordan skal din drømmepige se ud? Hun skal selvfølgelig have de vigtige ting, som øjne, ører. Hun skal kunne høre mig, hun skal kunne se mig. Hun skal have en næse, hun bliver nødt til at trække vejret på en eller anden måde. Og en mund måske, hvis sin næse ikke fungerer, så kan hun trække vejret gennem munden. Hvad fanden skal hun mere have? En hage behøver hun egentlig ikke. Og ben og sådan noget, og hænder. Hun skal da også kunne gå og samle ting op og sådan noget. Hun skal kunne lave mad til mig og alt muligt. Hun skal fandme have hænder, det er vigtigt. Hvor mange gange er du blevet anholdt? 0. Panserne, de kan sgu ikke fange mig. Og det kommer de aldrig til. Hvordan fik du ideen i at være YouTuber? Hvordan svarer man lige på den? Altså, jeg fik ikke nogen idé. Jeg startede ikke som YouTuber for at være YouTuber. Jeg havde ingen plan om at være YouTuber. Jeg startede tilbage, da jeg var 8 år gammel eller sådan noget. Og så lavede jeg mine små videoer. Jeg lavede ikke sådan nogle videoer, som jeg gør nu, hvor jeg snakker til kamera. Jeg lavede mere sådan noget kortfilm og sketches og sådan noget. Men det lagde jeg i hvert fald op på YouTube, for så senere hen at kunne vise det til mine forældre, eller ikke forældre, bedsteforældre, og sådan noget, familie, venner og alt muligt, når jeg ikke var hjemme på min egen computer. Så pludselig, så begyndte de her skide videoer så at få views, og jeg begyndte at få subs. Og lige pludselig så begyndte folk at se mine videoer, og så var det der, jeg ligesom begyndte at blive YouTuber. Men det er så for 2-3 år siden eller sådan noget. Så det er ikke så længe siden, men jeg har lavet videoer længe, hvor jeg bare har lavet videoer. Ikke for at være YouTuber. Men nu er jeg så lige pludselig blevet YouTuber. Så sidder jeg her og laver en spørg Armin. Og har 200k subs. Hvad fuck? Laver du ikke snart en ny sang? Jo, eller nej, eller nej, eller jo. Det ved jeg faktisk ikke. Jo, det tror jeg. Det var rimelig grineren at lave den her squat goals og job igen. Eller hashtag i Paris sammen med IQ. Det var sjovt at være i studiet og optage det. Det var fandme sjovt. Det var fedt. Og det var også sjovt at skrive sangen. Det var i hvert fald min første sang. Og det var også sjovt at skrive musikvideoer og sådan noget. Så der kommer vel en til sang. Og folk har godt kunne lide Squad Goals. Den har fået 100.000
plays på Spotify og over 300.000 views på YouTube. Så hvorfor ikke? Men det var sgu det. Jeg har desværre ikke flere spørgsmål for jer i dag. Men hvis I vil se mere Armin, så kan I godt glemme det. Fordi I ser ham først, når han har lyst til at uploade noget, ikke? Men hvis du vil se mere Armin, så smid sub. Så kan du følge med. Smid et like, hvis du godt kunne lide videoen. Smid en comment, hvis du har et eller andet på hjertet, du gerne vil ud med. Husk at like min Facebook-side, Instagram, Snapchat, Twitter og second channel. Følg med derinde, der laver jeg alt muligt andet gaming. Og jeg laver gaming på min second channel. Jeg laver ekstra shit på min ekstra kanal. Det hele kan I finde nedenunder. Det er nemt. I går bare lige nedenunder, lige under videoen, der står beskrivelsen. Så trykker I vis mere. Kommer der en lang liste med sociale medier med links. Og så trykker I på hvad for et sociale medie I gerne vil se. Easy peasy. Det var sgu det. Det var fedt nok at lave en video igen. Jeg sætter med længe siden jeg har siddet foran kamera. Vi ses nok om 2 år.